Sådan her ser det såkaldte Studie 14 ud, når det er midt på dagen. Og Studie 14, der er altså her, vi sender TV-avis lige i øjeblikket, så er folk ved at gøre klar til uh, det er Ultras børnenydelsesudsendelse på, sjov nok på DR Ultra. Men i aften, så er jeg klar igen med to nye kandidater denne her gang, med Rina Ronja Kari og Lave Knud Brok, sjov navne, for, folk fra Folkebevægelsen mod EU. Og det er jo sådan set det eneste parti, der vil helt e ud af EU og det den europæiske union. Det kommer vi til at snakke en del om. Du kan allerede nu deltage i debatten, komme med kommentarer. Det kan du på Twitter under hashtag DRValg, og det kan du på Facebook under DR Nyheders Facebook-side. Glæder mig til at se jer i aften.